God dag og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn, det er Karsten Karma. Jeg håber, jeg er stadig. Den er lige så fantastisk som min. Vi er tilbage her i Rise of the Industries. Jeg har lige lavet tiden skip og sprint lidt derudad, fordi jeg tænkte, det blev meget det samme, som vi fik bygget sidste gang, så derfor så skal vi jo lige have, hvad hedder sådan noget, så skal vi lige have kigget på, altså vi venter stadigvæk lidt på, at nogle af alle de her, de ligesom skal vokse og blive lidt større, så derfor så skal vi lige have, ja, der skal lige ske et eller andet. Men under andre omstændigheder, så er der i hvert fald gået lidt tid, og vi har fået, vi har fået optjent en rimelig okay, indtil videre, så tjener vi altså 271.000 om måneden lige i øjeblikket, så det er sådan set rimelig okay. Jeg tænker faktisk, at fordi jeg har gjort, det er faktisk, jeg har tilføjet lige en enkelt mere harvest der her, fordi så fik vi opbygget noget mere træ, og vi kan jo transportere træ til to forskellige produktionsenheder nu her, så jeg tænker faktisk, at vi vil godt lige have os en papirmølle mere. Super fint. Så fik vi også lige en papirmølle mere. Men vi vil ikke rigtig... Jeg tænker ikke rigtig, vi har lyst til at lave papir stadigvæk. Vi vil sådan set godt lave nogle flere cardboards. Sjovt. Af en eller anden årsag. Fordi vil vi også gerne lave flere kartoner. Fordi om ikke så lang tid, så kunne vi måske eventuelt begynde... Eventuelt bare at sælge de her... Altså vi kan lige starte med bare at sige, at vi sælger de her. Vi kører dem bare ind til Broadway, og så får vi dem solgt herinde. Men vi skal stadigvæk lige bruge lidt vand. Og jeg håber selvfølgelig, at vi stadigvæk kan købe lige en enkelt shot vand herinde. Kan vi ikke det? Det kunne vi heldigvis godt. Factories, og så skal vi lige finde ud af, at den hedder factory nummer 7. Men vi skal ikke bruge så meget vand. Sådan der. Fordi så kan den her, den kan også godt køre et hen, og så kan den køre hen til papirfabrik nummer den der. Og du kan lige tage en pind med. Sådan. Så leverer den der lommejart, den leverer træ til de her to her. Og den her, den kører bare sit cardboard direkte ind til byen. Og den her, den kører direkte ind til byen. Men det der også er sket, det er faktisk, at Broadway, den er vokset. Så vi har faktisk fået os en butik mere. Vi har faktisk fået os en diner herinde. Så nu kan vi i teorien faktisk sælge noget. Vi kan sælge noget orange soda. Vi kan sælge noget orange juice, og vi kan komme til at sælge æbletærter herinde, og vi kan sælge æble smoothies, og vi kan sælge suppe herinde. Men vi er jo ikke helt kommet så langt endnu, at vi eventuelt kunne gøre de ting lige i øjeblikket. Fordi hvis vi lige kigger herinde under vores produktions herinde, hvis vi skal lave ost, så skal vi bruge noget mælk, og for at få noget mælk, så skal vi have, sjovt nok, have også nogle køer. Vi kan ikke rigtig få køer. Og for at kan lave dej, så skal vi bruge noget hvede, og vi har stadigvæk ikke nogen farm. Æblesmoothie, så skal vi bruge æbler, vi skal bruge mælk, og vi skal bruge karton. Og vi har stadigvæk ikke noget mælk. Men vi kan godt komme til at lave appelsinjuice relativt snart. Forhåbentlig, hvis at det... Nu ved jeg ikke, hvad det er for en. Det er Gathering, der er poppet op her, og den er poppet op til. Og så vil vi gerne have den her vand en her. Fordi så kan vi selv lave vores vand. Så skal vi købe det, og så kan vi eventuelt udvide vores produktion meget, meget, meget mere. Og det ser også ud som om, at vores farming her, den er ved at komme derop af, og vores industrier er sådan set også ved at være rimelig godt op at køre. Vi har godt nok åbnet op for den her, så vi kan lave orange juice. Så det tænker jeg faktisk også, at det kommer til at blive relativt snart. Vores R&D points hernede, vores logistiske en hernede, den er ikke så... Det går ikke så super stærkt, men det går dog trods alt fremad. Nå, men nu kan vi lave vand. Og det vil vi gerne. Vi vil gerne lave noget vand. Så vi planter os lige et vandproduktionsenhed her et eller andet sted. Kan den eventuelt være her? Det var ikke et godt sted. Vi vil gerne have det. Vi vil faktisk gerne have det her sted hernede her. Fordi det er sådan relativt lige. Så der kan vi have mange af dem her. Så det er bare godt. Den skal lige vende rigtigt. Hvis vi så sætter den der, super, så kan vi lige bygge en vej. Så bygger vi lige en vej, bum bum, og en vej der, og så en vej, køber vi bare en vej lige ud op til vej. Sådan. Altså den her, den vil gerne have lov til at levere vand. Nu skal vi lige finde ud af, hvor den gerne vil levere vand hen til. Den vil gerne have lov til at levere vand til paper mill nummer 7. Så det får den der selvfølgelig lov til. Så du leverer bare vand op til nummer 7.
Og så kan vi gå her ind til, og så siger vi lige her ind i den der, og så siger vi den der, og så siger vi slet. Det giver vi da ikke betale for. Nu laver vi vores eget vand. Ja. Vi kan lave vores eget vand. Det kunne tænkes, at vi eventuelt måske lige skulle overveje. Det overvejer vi ikke. Vi bygger os en vandproduktionsdibidut mere her. Så har vi to, der ligesom kan lave vand, og så kan vi måske se, at hvor meget vand vi så får ud af det sådan undervejs. Og det bliver rigtig godt. Og så har vi lige, der var autosave igen, så vi kan engang suge ud. Det var i hvert fald vand til, nu finder vi lige ud af, hvor meget vand den kommer til at, og hvis den begynder at opmagasinere vand hernede, men så kan vi jo bare sende noget mere vand over til en af de andre papirmøller, vi har herovre. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, om vi skal bruge vand til så meget andet. Sådan lige, jo, vi skal bruge vand til rigtig mange ting. Men vi har også hele vores, havde vi noget produktionsnoget værk hernede, det kan jeg ikke engang huske. Havde vi det? Ja, det er vist ikke mig, der bygger hernede ved Abaton. Abaton. Vi byggede herop. Heroppe ved Sherrington. Så heroppe, der vil vi også gerne have os en vandsamler. Sådan, og vi vil gerne have, vi bygger en vandsamler en her. Sådan, og så skal vi lige bygge noget vej. Kan vi eventuelt, vi kan lige forlænge det der stykke der. Og så derop til, og så dig, du gik rundt her. Sådan, og du vil gerne, du har ikke noget storage, sjovt nok. Det er papirmølle nummer 3, så du vil gerne have lov til at aflevere dit vand over ved papirmølle nummer 3. Forresten, så viser den jo stadigvæk den, ved den der er tættest på. Så det vil stadigvæk være den der ligesom får vand. Sådan der, så kan vi lige gå her ind i den her, og så finder vi lige den der. Og den her, så siger vi papirmølle nummer 3, det var godt glemt. Væk med dig. Og hvad er det nu galt med dig? Construction alert. Cannot reach hop. Nå, det er fordi vi har ikke forbundet vejene. Sådan, nu kan den reach hop. Der kan man bare se, super duper, fantastisk. Det kunne være, at vi lige skulle overveje, ved du hvad. Vi gør lidt det samme, som vi gjorde nede den anden. Så vi placerer lige en mere af de her banditter. Sådan, og så skal vi lige have bygget noget vej til dig. Og sådan. Så hvis den så bliver helt fyldt op med vand, så kan vi eventuelt begynde at overveje at køre det nogle andre steder hen. Fordi vi har også stadigvæk vores lille æbleproduktion hernede. Var det andre steder, vi var i gang med at bygge? Var det også der byggede herovre også? Ja, det var også os, der byggede heroppe. Super. Ja. Nu er de her deres liquid store. Det der sker, altså den, man kan se, den vokser lige op. Der er 52.000 i den her by her. Og der er, og den her over, den vokser, hvis også, så vidt jeg også husker. Den er, den ikke så meget. Men der bliver heller ikke sendt så mange ting der ind til Farmers Market. De vil gerne have æbler. Og de vil gerne have det der karton ting. Men det kan være, at vi skulle overveje. Det kunne være, siger jeg lige. Men den her nede, den er jo vokset helt vildt. Nu er der 100 mange mennesker hernede. Så det går sådan set fint nok. Vi kan vist godt lige skrue lidt op for hastigheden en gang til. Sådan der. Fordi vi laver karton her. Og vi laver det der, og der er jo masser af vand i den, og hvor meget, du har ikke rigtig noget træ på lager. Du har lidt vand på lager. Jeg sidder lige, ved du hvad, det gør vi også heroppe. Der ser vi lige, vi bygger lige en fabrik mere. For jeg har på fornemmelsen af, at jo mere man producerer af forskellige ting, og sender ind til byen, jo bedre kan de lide det, og jo mere sådan, hvad skal man sige, accepterer de jo, at den her nummer 8, den der, sådan der, så skulle den både, og så kan vi lige sige, at du skal lige have en vandproduktion mere, og du tager, og den her stadigvæk nummer 8. Sådan, så kører du hen til den begge to, og så bliver der leveret vand til den, og der bliver leveret vand til den, og
at vi fik vi slettet det. Yes, vi beder ikke om vand mere her. Det var rigtig fint. Super. Men de vil... Jo, de vil faktisk godt have æbler. Hvor var det, vi sendte vores æbler hen herfra? Vi sendte dem derop til. Okay. Fordi de vil ikke have æbler hernede, vel? Nej, de var fine hernede. De vil ikke have æbler. De vil bare have grapes. Ja, ja. Ja, ja. Man kender typen, ikke også? Men hvordan står det til med det her? Sker der noget overhovedet? Er der noget, der bevæger sig? Er farmsene, de er ved at være der? Og gathering, det er også okay. Farmsene, den rammer vi lige om lidt. Og så tænker jeg, så skal vi i gang med de der appelsiner. Fordi dem vil vi rigtig gerne have. Og så kan vi begynde at lave appelsiner. Og sende det rundt til alle de her produktionsenheder også. Så det bliver rigtig godt. Det bliver rigtig, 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 rigtig godt. Fordi det er ikke så besværligt. Og nu håber jeg ikke, de bliver sure, fordi at jeg ligger her, og de bygger ned imod mig. Fordi jeg var her først. Så må de... Men det er jo vist også noget med, at det er i forhold til, der hvor det gule skilt, der er der. Men altså, vi tjener, hvad, 224 eller sådan noget lige i øjeblikket per måned. Så det er sådan set rimelig okay. Altså, når man så bare kører sådan med relativt hurtig speed, så får man lynhurtigt lige genereret nogle penge op og sådan nogle ting af sager. Men hvad var det for en vi fik? Det var ved farming, og jeg sagde, at vi skulle lave appelsiner. Vi vil gerne lave appelsiner. Sådan, nu kan vi lave appelsiner. Vil de her appelsiner herinde også? De vil gerne have appelsiner også. Ved du hvad, så vi laver vi simpelthen lige, så gør vi lige det, at vi gør sådan her, så ser vi herind, og så ser vi farms. Vi vil gerne have sådan en der, og vi er placeret, hvor meget de fylder. De fylder 4. Ej, det var ikke godt. Fordi det ville vi starte med at bygge. Det er slet ikke sådan en der, det er en, det var en gather. Den vil vi gerne placere cirka. Her, så kan vi nemlig hente vand. Sådan, så kan vi nemlig hente noget vand, og det vil vi gerne til lige at starte med. Så henter vi vand til den der, yes. Og så kan vi bygge os vores farm. Så bygger vi vores farm. Ja, den bygger vi bare lige her ved siden af. Og så kan vi plante en, planter vi en der, og vi planter en. Her og der. Vi vil gerne have så mange appelsiner, og så sætter vi den der på, og så siger vi ja tak, ja tak, ja tak. Så nu må jeg lige skrue lidt ned for hastigheden igen. Destination, choose, farms, orange. Og vi må nok hellere proppe 2 på den. Og jeg ved ikke hvor meget vand vi får produceret lige i øjeblikket, men alternativt, så må den jo skulle køre over og så også aflevere vand herovre ved vores appelsinproduktionsting herovre. Sådan der. Så kan vi i hvert fald få kørt dem ind. Så fik vi sat det i gang. Super. Og vi fik også endnu et ting. Det var ikke ved gathering, det var ved farming. Det var ved industrien. Ja tak. Hvad skal vi så kaste os over inden for industri? Vi havde vores food, vi kunne lave orange juice, og den her, den ville vi måske faktisk også gerne have, fordi hvad var det lige helt præcis, vi kunne få afsat herinde ved dineren, der kunne vi få komme af med æblepie, og vi kunne komme af med orange juice, og og med farmers market. Der kunne vi komme af med appelsiner, og vi kunne komme af med æbler. Vi kunne komme af med grapes. Så produktionswise, så vil det måske give... Jeg tror faktisk, det vil give fin mening at begynde at lave... fordi æbletærterne der... apple pies. Der skal vi bruge dej, og for at kunne lave dej, der skal vi bruge hvede. Og ved farming, der er vi lige lidt bagefter, fordi vi kan ikke rigtig lave dej endnu. Men vi kan lave appelsin juice, og vi kan lave ost.
Vi har selvfølgelig også vores bøger her. Vi kunne sælge derinde. Vi unlocker, så vi kan lave bøger. Ja. Vi unlocker, så vi kan lave bøger. Fordi de vil også gerne have bøger herinde ved dem her. De vil nemlig gerne købe dem ind til, var det ikke, bookstore. De vil nemlig gerne både have gavepapir, og de vil gerne have bøger. Så vi kan jo teorien godt lave os nogle flere af de her produktionsenheder herovre. Men vi skulle lige kigge. Nu skal vi kigge på det der appelsin juice ting. Producere. Og vi vil godt have en fabrik, og vi vil gerne have også en vi vil gerne have sådan en madfabrik her. Food factory. Ja tak. Sådan. Og producere. Vi gider ikke lave ost. Vi vil gerne have lov til at lave appelsinjuice. Sådan. Hvad skal vi så bruge til det? Der skal vi bruge noget vand, og vi skal bruge noget appelsin, og vi skal bruge noget karton. Den laver karton, og den laver papkasser, og den laver papkasser. Godt så. Så jeg tænker faktisk, at vi gør lige sådan her. Sådan. Så siger vi dig der. Du laver papkasser. Ja. Sådan, det bliver du glad for. Og dig der, du vil godt have lov til at aflevere nogle papkasser over til fabrik nummer 9. Sådan. Og dig der, du vil gerne have lov til at destinere nogle af dem her over til Food Factory. Og dig her, du vil gerne have lov til at aflevere nogle af dem her over til Food Factory. Og så vil jeg gerne have lov til at aflevere nogle til Jeg tror, jeg skal slå noget af det der autosave fra, fordi det suger en lille smule. Og tager lidt lang tid engang imellem. Sådan der. Og du vil gerne aflevere nogle af dem der til Hardware Store. Så får vi sat nogle sådan begge steder hen, og det tænker jeg, det er okay. Og sendte du dine ting hen, dem sendte du til Hardware Store, og du sendte dem til Paper Mill. Og så må vi finde ud af, om det fungerer. Så hvis de begynder at få papkasser, og dig her, du vil gerne sende nogle af dine appelsiner, dem vil du gerne sende ind til Commercial, og du vil gerne sende dem ind til Farmers Market, men du vil ikke sende så mange. Og så vil du gerne sende nogle af dem der til fabrik, og du vil gerne sende til Food Factory, sådan der. Og dig der, du vil gerne sende noget af dit vand ned til Factory, og du vil gerne sende til Food Factory. Sådan der, og så skruer vi lige ind. Er du ikke det, jeg sagde? Ej, hold op. Bare gerne tryk på den der. Sådan, så kommer der både appelsiner derind, og der kommer vand derind i. Nu har den i hvert fald fået noget papkasse, og den har fået, der mangler stadigvæk lidt vand, og der mangler stadigvæk lige lidt forskellige ting. Og jeg tænker, og så skal vi lige finde ud af, og så skal vi sende det der, det vil vi gerne sende ind til Commercial Diner. Sådan. Super. Kan vi sende det? Vi kan ikke sende det andre steder hen. Jeg ved ikke, hvad får vi indtaget for de der, og nu er der også kommet en Liquid Store Diner. Hvad får vi indtaget for vores? Så der er 115.395 for en gang orange juice. Hold da fast. Det var eddermame mange penge. Det var godt nok mange penge, vi fik for det. Det er sjovt nok, så kan jeg, det kan jeg pænt leve med. Ingen, no problems. Så lige før jeg får lyst til at bestille en appelsinfarm mere, så vi er i hvert fald sikre på, at vi har appelsiner nok. Hold da for Susansen der også. Det var pænt mange penge, vi fik for det. Jesus.
Nej, det er det eneste sted, vi kunne sælge appelsinjuice hen. Fuck, damn! Så kan man snakke omkring, at der er en eller anden ting, der er overpriced. Bare sådan en lille bit smule. I skal altså til at vokse lidt heroppe. Hvordan kan vi få jer til at vokse? Kom, voks! Det er fordi, de der kejler her, de har lagt alle der lige midt i byen, så I kan ikke vokse nogen steder, eller hvad? Men altså, de får både det ene og det andet herover fra mig af. Farmers Mark. Vi kunne eventuelt overveje og... Hvad, det gør vi simpelthen. Vi laver lige en... Vi laver en farm her. Nej, det gør vi ikke. Vi laver os en... Ja, vi laver lige en water cypher ting mere. Det var ikke meget, vi fik ud af det. Der kan være en her. Det kan godt være, at vi lige skal overveje, om vi skal blive ved med at have den der til at ligge her. Sådan. Så har vi i hvert fald fået bygget den. Og så vil vi gerne have os en farm, og vil gerne, den bygger vi her. Du vil gerne destinere dit vand over til far. Den der ligger lige der. Apples 4. Men du skal ikke lave æbler. Du skal lave appelsiner. Så vil jeg gerne lige tilføje en enkelt mark. Der. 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 Og så vil du gerne køre dine produkter videre med den her vej her. Sådan der, så kommer der appelsiner, og du sender dine appelsiner ind til Commercial, og du vil gerne sende den der ind til. Hvorfor kan du ikke levere den derind? Det kan du ikke, fordi den der vej der, den er ikke bygget færdig. Sådan. Så kan vi aflevere appelsiner ind til byen også. Hvad var det mere, de gerne ville have? Så fik de appelsiner. Og jeg tror også nok, de får æbler. Og så kan vi eventuelt overveje at så sende nogle... så kan vi også lave os en grape farm. Det tror jeg faktisk, vi gør. Vi laver os en grape farm heroppe. Ja. Og så kan du dig der destination der, og du vil sende den til en farm, og du vil sende den til grapes, og du sender bare en sådan, og du vil sende din destination, og du vil gerne sende den til commercial, og du vil gerne sende den til farmers market. Sådan, afsted med dig. Sådan. Oh, flere point. Der får vi den der. Der får vi et dispense slots for on every building. Vi skal simpelthen sende 4 køretøjer eller en ekstra. Jeg tror, vi vil godt have sådan den der, den vil gerne. Sådan der. Så er der bare farms über alles over det hele. Det næste, jeg tænker, vi skal have, det må være sådan en fiske en. Altså, vi begynder at sende nogle fisk. Kan vi sælge nogle fisk til nogle af alle de her?
de vil ikke have fisk. De vil ikke have fisk. Vil I have fisk? De vil gerne have fisk. Og de vil også gerne have... De vil også gerne have grapes. De vil også gerne have grapes. Jo, jo. Sådan. Er de bare helt fyldt op nu? Der. Nu tror jeg, der er styr på det igen. Check. Jeg tror også, vi får rimelig meget for de der appelsiner, hvis jeg skal være helt ærlig. Ej, der er ikke behov for at bygge en appelsinproduktion mere. Du er helt fyldt op med vand. Ja, du har faktisk rimelig meget vand. Kigger lige ad, hvor det er, de sender tingene hen af, så det er sådan set okay. Storage is full. Men det kan jeg godt se, det er, og det er din storage, der er fuld. Der er mange vand, der er, den er helt fyldt op med vand. Så må jeg jo køre over til den anden. Jeg har bedt jer om at køre til dem begge to. Til 7'eren og 1'eren. Så lad være med at køre det ind til 1'eren, så kører det over til 7'eren i stedet for. Det kan da ikke være så svært. Nå, hvor der var, og så havde vi jo så også produktion over i den her ende her, havde vi ikke? Jo jo, herovre der skete også et eller andet, men der sker ikke så meget. Farmers Market. Check. Skal vi lige kigge til, hvad de gerne vil have? De vil gerne have appelsiner herovre. Og det var så også nogenlunde det, de gerne vil have på Farmers Market. Og så vil de gerne have noget ind i Hardware Store. Men det får de, så vidt jeg husker, også. Og så har de en Liquid Store. Men der er vi ikke rigtig kommet til endnu. Der er vi desværre ikke rigtig kommet til endnu. Fordi der skal vi både have det ene og det andet, men jeg tror faktisk rent faktisk, at vi kan købe vores, vi kan rent faktisk købe tønder herinde. Men vi er slet ikke kommet så langt endnu, at vi skal til med det, men de vil gerne have appelsiner. Så jeg tænker, at vi bygger os endnu en appelsinmark herinde, til den her. Og mens vi gør det, så vil jeg jo så sige, jeg håber selvfølgelig, I har nydt det her afsnit her helt vildt meget. Fordi jeg synes stadigvæk, at det her, det er helt vildt sjovt at sidde og lege med og arbejde med. Og alt sådan noget. Så hvis I godt kan lide det, så kan I jo vise det super, super, super nemt ved lige at sende videoen her et like. Hvis I er sprit nye til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har nyt afsnittet her så meget, så I skulle få lyst til
og se meget mere, at så I skulle få lyst til at se meget mere Rise of the Industries sammen med mig, mens at vi arbejder med det, vi har gang i her. Og så skal vi lige huske at forbinde, sådan så at de ikke bliver sure og alt muligt andet. Sådan, og så skal vi lige have drejet kort, fordi så kan jeg lidt nemmere finde ud af det. Og vi skal lige have bygget os, og så bygger vi den her farm her. Og mens jeg gør det, så vil jeg, som I nok kan fornemme, lige afslutte det her afsnit her. På et eller andet niveau. Hvis I, som sagt, hvis I synes det her, det var skidt, skal I ikke, så like, kommenter. Og hvis I er sprit nye, så husk for guds skyld. Og vis det ved at give videoen her et like. Og alt muligt andet. Mit navn, det er Karsten Karma. Kan I have en fortsat rigtig god dag. Indtil næste gang, pas rigtig godt på jer selv og hinanden.